har jeg ligesom fået at vide, om hele 16 skal jeg blive her i København, og det er jeg jo enormt glad for. Så nu så slapper man lidt af. Men så vil jeg også sige, at efter man så begyndte at slappe af, så er det så også sket det, at der er flere og flere kolleger, der er sagt op. Og det gør så, at man alligevel hele tiden har det tæt inde på livet, fordi at vi jo simpelthen nærmest er ved at blive ruineret i alle de afskedsgaver, vi skal give. Og det er jo, altså det er selvfølgelig godt for de mennesker, der har fået et andet job. Men samtidig så gør det også, at os, der bliver og har besluttet, at vi gerne vil tage med, vi begynder sådan at føle lidt, jamen, er det fordi, jeg er dårlig, at jeg ikke har fundet et andet job, eller er der et eller andet galt med mig, siden jeg gerne vil flytte med? Og der er rigtig meget af vores omverden, som ligesom hele tiden taler om det her enorme videnstab, og hvor forfærdeligt det er, og det er det også virkelig. Men man glemmer bare nogle gange at sige, hvor er det dejligt, at der også er nogen, der gerne vil tage med. Overvejer du at finde et andet job? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Fordi jeg vil rigtig gerne have det her job, og jeg er rigtig glad for det. Men det er klart, at jo flere af mine kolleger, der siger op, jo mere begynder man jo nok at tænke på, er det bedre at prøve at finde en anden job og blive her i København. Men jeg holder faktisk rigtig meget af mit job, så jeg synes, det var rigtig surt. Og jeg vil også gerne prøve at være pendler. Fordi det har jeg jo aldrig prøvet, så det kan jo være, at jeg synes, det er den fedeste fest at sidde i tog 4 timer hver dag. Selvom jeg er svært ved at forestille mig det.